Hej, jeg vil nu vise dig, hvordan du får dit træværk frisket op, så det holder sig pænt de næste mange år. Vi har nogle træplader her, som er rimelig udpint, og de trænger til en god gang træbeskyttelse. Jeg starter med at rense træet af, og det gør jeg med Jotuns kraft, mur og trærens. Og den blander jeg en del rens og 10 del vand. Jeg bruger en gulvskrub til at skrubbe det godt af med, for at komme godt i bunden. Bagefter skal træet skylles af med rent vand, og så skal træet bare tørre, inden det skal grundes. Nu er træet tørt, og det er klar til at blive grundet. Man grunder bart gammelt træ, og nyt trykker man af træ. Man grunder for at få en bedre vedhæftning, og ikke mindst for at beskytte mod rød. Jotun har to slags grunder til træ udvendigt. Der er visir grundingsolie i klar, og så er der visir pigmenteret, der er vandfortyndbar. Jeg har valgt at give træet den pigmenterede grunder, da jeg skal male med en dækkende træbeskyttelse ovenpå. Den klare grunder bruges mest til transparente træbeskyttelser. Til at påføre det med, har jeg brugt en bred pensel, og til at dække af med, bruger jeg afdækningsfilt. Det er vigtigt, at man ikke påfører for meget grunder, da det vil ligge en film hen over træet. Så er grunderen tør, og vi er klar til at give træbeskyttelse. Jeg har valgt at bruge Demidek Brilliant White. Det er et produkt, som er specialudviklet til Hvide Hus. Demidek Brilliant White er vandfortyndbar. Det er svanemærke. Det har et stort pigmentindhold. Det betyder, at det beskytter mod solens stråler, og derfor beholder sin glans de næste mange år. Og samtidig beskytter den mod overfladeskimmel. Jeg påfører træbeskyttelsen med rulle og pensel. Det går hurtigere, og så er det også nemmere. Nu er jeg færdig med at male første gang. Så skal det tørre i minimum 2 timer. Tørretiden den afhænger selvfølgelig af temperaturen. Nu er jeg med i anden gang, og træet kan nu holde sig pænt og rent de næste mange år. Hvis du har spørgsmål vedrørende træbeskyttelse, er du velkommen til at komme ind i butikken på Lusernevej 75 i Randers, eller kontakt os på 86 43 85 00. Vi har helt sikkert et produkt til dit næste malerprojekt. God arbejdsløst!